mærke banen op. Jeg har et eller andet tape i min taske. Hvor er jeg spiller med det her? Vi starter Peter over med chikanen der, hvor vi tager der, og så kører jeg den vej rundt. Ja, så kører patter. Så jeg skal lige have den her. Ja, og så kommer så. Så har du en halv lige. En halv lige. Ja. Og så har du, det er 3 jo. Ja. 1, 2, 3, 4 er 3. Ej, jeg kører ikke godt i dag, det kan jeg godt med. Det er det. Og hvor mange lige kommer der så? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Det er godt, det her. 4, 5, 6, 7, 8. Ja, nu skal vi lige finde ud af det. Power. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu har jeg over, hvis jeg skal hente det. Det er noget at rette med det her bag. Det er den, der skal være rejsekaner, ikke? Ja, 3. Kæft, det kan ikke engang vise det her, mand. Race time, vi har kørt i 8 minutter, og Bane 2 og 4 har kørt 20 omgange, og bane 1 og 3 har kørt 19 omgange. vi kan så trække noget om, ikke? Løb over og sådan noget. Ja. Vi laver lige noget. Vi laver nogle ting der. Vi skal også lige ud af hvilken rækkefølge. Der er nogen, der kan have stole, som så har angrib fra de tiderne. Ej, det er nogen, der er gode, de kan spille. Nå, okay. Skal vi nøjes med at være en bane, der er mærket op, eller skal vi have 2 baner, 3 baner mærket op? Ja, det er ikke. Så er jeg 2, og så er vi snakkede om, at vi skulle gøre det der med, at lige så snart man skifter, man vælger at sige, nu vil jeg godt udskiftes, ikke? Det gør vi jo bare hver især. Og men så når man går af, skifter går herover, så skriver vi lap counteren står på. Og så kan man regne ud. Og så kan vi sådan hele vejen bare. Jeg må lige tage og være efter den med den. Det er simpelthen smidt. Dårlig start. Et godt tegn. Men ustabil, den skal have meget mere. Men når vi på et tidspunkt går over til truck racing, Så Ja, jeg er med på. Det her, det er faktisk ret profit. Ikke? Altså prøv lige at se kamera, biler og computer og bruger og... Det eneste vi mangler, det er bare Noget damer. nogle sådan pit girls. Jeg kan godt gå sådan en lille hoftekion. babies der. ved du hvad, det skal der være. Når jeg får lavet den der hjemmeside. Ja, så skal vi have nogle pitlane babies. Jesper, Så vil vi slet ikke kunne køre. Jesper, det er obligatorisk, når jeg får den der hjemmeside i luften, så kommer der, det skal være månedens pitbabe eller sådan noget. Ja, det er forskellige hold. Første måned, der bliver det Det skal der være. Hvor er tapen hen af, Lars? Det skulle ikke være det. Der er set meget i sin Der ser den røde tape eller start. Den røde taperulle, nogen der ser den hænger der. Når vi efter 60 minutter, det med, at vi ved, hvor den er. Efter 60 minutter skal vores biler lige have rødskålen. De herrer? Ja, absolut. Ja. Så Hans, du trykker på den grønne knap der, eller den blå der. Og I siger til. Og Carsten, du flytter dig. Ja. Og du har tænkt på den der. Jamen, det gør jeg. Jeg skal lige var det stadigvæk det er hold 1, der er det lige. Den starter automatisk, når Hans han trykker derovre. Det skulle den gerne gøre. Okay. Og hvem er det, der er rejsekat sammen med mig? Det er Peter. Det er dig, Peter. Så er der også 2. Jo, jeg kan lige... Så er der også 2, der huserer her. Ja. Og de 2 andre kan
sætte sig ned i stolen eller drikke på Der druk. er ikke så skide fulde, eller hvor Du det må er. godt tage nogle billeder. I må godt tage min kamera også, hvis nogen har lyst til den løbende. Ja, er I klar? Hvor lang tid kører I? Er du? Ved du hvad, det må vi selv. Du trykker 60 minutter. Problemet er, jeg skal lige inden. Så Har du 60 trykket? Ja, hvad siger du, Esben? Hvis ikke du vil sige noget. Det er rødt tryk til. Nej, yderbanen. Sort bane. Nej, Jo, sort bane. Jeg kan er det indebanen? Ja, Nej, sort bane. Jeg skal trykke den der. Den skal trykke til. Den skal trykke til. Den er sort. Bare lige klik Der. Ja, så er det sådan, at det Ja, Taylor, nej. Det så jeg! Point! Nej. Ej, så hårdt er det jo ikke. Det var ret godt kørt, det der. Okay, hende. Ej, det er så lidt svært at stå, og så er det lort, det går ind, så står man bare lige. Altså, jeg giver en bajer til den, der fyrte fuldstændig af at køre i kamera, men... Det var jeg skifter bil. Det er defekt. Jeg tager det samme sted. Den er Op på det, Jesper. Den er på igen, men Okay, tak. Det er først, du vil skifte, så du må bare lige... Ja, du er lov til det. Det skal ikke være hårdt. Den kører faktisk lige godt som gode af, den her. Den er stadigvæk skiftet. Jeg kører på omgangstiden. Høp, Peter. Den sorte. Det er inderbanen der. vi kører på noget, der hedder 10-16 og 10-39. Godt, du rykker. Det bliver nok sværere, når man har købt en stor cykel for at få købt. Ja, jeg kan godt mærke det allerede. På et eller andet tidspunkt, så kan du omgive. Jeg er lige før banen er for langt, så man kan holde på det. Inderbanen. Lige 92. Det er ikke så højt som dig, Lars. Ej, det var da også satans, mand. Det går med det arbejde, Peter. Satans, jeg har. Jeg kommer gennem det over. Op! Jeg mister grænsen. Tag en protest lige en anden bil. Det var en anden bil. Jeg holder altså lige mindst. Ja, det må. Jeg mister grænsen totalt på den her. Strømcykel. Jamen, prøv lige at tjekke dit... Nå, sådan lidt. Men så kør rundt, og lad os finde ud af, hvordan. Jeg kører for hurtigt, men det...
stolen på omdrejning. 21 og 14 cigaretter. Start. 21. Øjeblik. 21 og 14. Sæt det på, og så starter vi forfra nu. Ja, så kan vi sætte det op her, så det kan vi godt. 21. Jeg kan ikke huske, hvad små blev. Stort. Hvor lidt er 21? Ja. Og så jer 14. Kom med. 14 på bane 2, ikke? 14 på bane 2? Ja, nej, 2. Og 21 på bane 1. 21 på bane 1 og 14 på nu tæller den altså. Jeg skal jo lige rundt på dig, så selvfølgelig. Ja. Stort. Jeg er ikke mindre, fordi jeg skal se, hvad jeg gerne vil. Du skal være hård hjælp. Ja. Det er det. Jeg kan ikke blive derinde med det slag. Jeg vil også hjælpe. Ja, nogen. Gør det sådan. Ja. Du skal bare gå igennem. Ja, det er sandt. Nå helvede, vi skal bare skifte, Peter. Hvad siger du? Vi skal bare skifte, det går så gør jeg klar til det. Er det nok på nummer? Ja, lige meget også, hvad jeg skal gøre. Nej, jeg har ikke kommet. Okay, jeg kommer over og... Vi skal se, hvad der kommer over. Det er det eneste minus ved det her, der er, fordi den falder ind. Ja. Og det var nok. Det er bare kun af en program, men gør det ikke, det er op til det, men der kan man se låget. Ja, det kan man se. Er det ikke noget, der er stort syg? Ja, jeg ved ikke lige, hvor jeg tror, det er noget med at overblikket. Det meste er lidt i røven, den der Peter. Ja, den er. Kør. Nu bruger han til det. Det koster et stykke, Jesper. 500, 400. Nej. 20. Jeg tror, det var 20 pund. Okay. Må du tage på den, eller hvad er det for noget? Nej, det er det overhovedet ikke. Det er sgu ikke, der er oppe og 4-5 Okay. Så der er ikke skade mange ud. Ja, så kommer over til det, som ikke er så højt. Det er også godt, det er altså klart. Jeg har bare mærket, at man kan få det, man skal få sådan en adapter til forskellige produkter, men så var der de her fire forskellige udlægninger. Ja. 25, 55, eller sådan noget. Ja, men jeg har jo læst og opdaget nogle af de her hjernede hjemmesider om hvad der er, og de passer meget godt med 25. Ja. Så derfor er det det, at det virker som en meget lille sætning. Så er det selvfølgelig det, at vi muligheden af opstillingen for den. Wow. Tak for det, Jesper. Ja, tak. Ej, for kom fra solen ind. Jesper højeste omgang. Hvor meget? 9,66. Det er lidt lærker om morgenen. Det er også lige hurtigt til det. Nu svætter jeg lige noget i eftersiden, jeg kan ikke. Så kan jeg noget om postgang. Ja, det må du vel have, Jesper. Ja, det var jo rigtig udskidt. Jesper, tag nogle chancer med, han skal også lave noget. Ja. Og på den
ser du det her med nu? Ja, det er de spiloprætter. Det er godt. Altså også være koncentreret. Ej, hvor er det fandme. Ej, hvad er det, jeg vidste, det er det må blive til, hvis det er jo... Ja, jeg skulle ikke sige. Det er i hvert fald finde ud af, at man skal køre lidt langsommere generelt. Og så... Det er nemmere at koncentrere sig. Spiller det, dommeren? Det kunne jeg bare sige. Det ser du? Jeg får det godt med godt. Der kommer ind over, eller det er bedst op. Ej, ja, så smider den på derovre. Så på bare retur, så kommer du bare over. Så kommer til at passe. Så tager jeg der. Efter nogle dårlige reflekser, han Der er sådan lige. Så vi kan udsætte på husværden. Vi har lige fået sådan noget, som vi har været på. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Fordi der lavede jeg lige den parkering. Nå, kør så, Peter. Kør så, Peter. Godt kør. Så lad det over på banen. Det er godt, det er godt. Ej, det er også meget. Lars! Efter der er god tid. Ja, men altså, det bliver lidt til at... Ja, det er ikke over det til det. Det er det, altså. Det er det. Jeg bliver her i gang. Vi må have gjort det. Skal vi suspendere reglerne, eller hvad? Ja, vi sætter på. Vi sætter på. En mand hver ende. Nå, men altså, jeg spiller her, så står på. Det er for meget retteri. Bare sige, jeg gør det lidt langsomt om at sige, ja, det er det, jeg regner med, så derfor er jeg på. Du kom til at sige, og... Timer er stadig god til at have opgang foran. Jeg ikke røre ved den her bil, det er derfor, at det er mere sådan en lille... Det er rigtig godt, det er Så sætter lige ekstra på brænderen på.
Det er bare tage det roligt, du kan tage noget det. Damn! Jeg har nogle farver i gang. Så er det for mig, der bliver op i hele tiden. Ej, det skal ikke lade dig distrahere i alt. Bare lad mig høre, der er det i rum. Det synes jeg også ikke. Jeg kører cykel på dig, kan jeg. Jeg kører bare cykel på dig. Det er det. Det er lidt underligt, fordi jeg har jo ikke alt. Så er jeg helt lige for det, så er det. Ja, det er motor. Ja, det er anden dag. Nej, det var sådan. Ja. Lars, kan man sætte halvt bil på næste gang? Bare samme tempo, som man lige skal sætte lige sådan. Det var den mindste båd, det her. Jeg synes, det er medarbejdere, fordi de medfører, de sætter en på. Ja, der er hånd. Jeg lader en land foran der. To foran, så skifter vi. To foran. Det er faktisk lidt om det. Ja, det kommer jeg til. Der er også varmt på det. Yes, så går han der. Lars, du skal være klar. Ja, bygget. Okay, vi skulle skifte samtidig også. Ja, det vil vi godt. Altså, så skal vi gøre alligevel med rollen. Det er nogen over, der kommer og gør klar. Ja, det må også gøre klar. Den her mand trækker til bilen. Kom så. Så er klar, Lars, til dommeren her. Ja. Det skal være langsomt. Ja, ja. Og klar til dommeren nu. Ja, mand. Hvad siger du? Ja, du har den selv. 45 har jeg, ja. Har I også defense? Jeg gør ikke det. Jesper, holder du lige for dig? Ja, ja. Hvad siger du? 69 og 79 i rimelig tæt. Det er vigtigt.
Okay. Ja. Nej, det er godt. Ja, det er helt. Ja, sort. Det gør ikke det, de der, man ser lidt. Det ligger helt nemlig. Ja, det er det. Jeg kører selvfølgelig, Carsten, så er det bare godt. Ja, det gør det. Det er også sådan, at ingen Nej, det kan godt være ret i det. Ja, det er også derfor, jeg siger, det er bedre, at begge to sætter på, ikke? Så kan den ene en gang med at blive. Nej. Godt sagt. Sæt, stop. Yes. Rød. Nå, kør. Kør langt. Kun spæde der gik over for sig, er der sindssygt på den brede, som lige kunne mærke, det blev simpelthen langt. Er der gæren, mand? Jeg kan gøre det hurtigt, Lars. Nej, men okay, stille op lige. Det er på den her, nemlig. Okay. Jeg kan lige 14. Lige 12 er du med på. På rød, ikke? Jo. Ej, for helvede, jeg har lige en billede, der er der. Hvor fedt! Ej, Gør. det var sagt. Gør.
styrer den over med. siger, vi er cirka 5 år foran. Det er udmærket. Så er jeg klar, Jesper. Ja. Og så ud og se dem. Okay, Carsten kører stille. Ja. Carsten knuster ham. Jeg vil ikke køre med en halv vinge der. Carsten, der har en lille storm. Nej, det er ikke en hjælp, der fylder med kabler, der sidder på. Der var fast deroppe. Ja, det skal faktisk gøre det. Hvad er der ude af nu? Det har du styr på, Jesper. Jeg skal lige have sådan en vane. Ja. Bare tage det helt roligt. Det er bare. Ja, skal bare komme. Reservebil. Samme sted på. Ja. Så kan det være. Så kommer der rigtig bil på banen. Det er klart igen. Hvor bliver det tryk? Det er godt. Ja. Jeg røg her, vi ser ned før i køen. Skal det kæmpe ned med den? Ja, okay. Jeg vil godt høre. Ja, der er jo sejlet i vores næste. Kører Larses i den nye kasse, der var der kører. Ja, det er ikke falder på. Jo, er det det? Det var lige lukket. Og det var lukket med den. Jesper? Ja. Det var godt, ikke? 83 gange. Ja, det er fint. 83. Ja. Op på banen. Den er klar. Her på hvor det er. Den er rigtig nu. Thank you. Gør den her. Nej, vi giver noget ved tiderne. Vi giver noget rum ved tiderne. Nej. Okay. Altså, det er mere demonstration, hvis vi så skulle have det samme. Ja. Jesper, jeg... Ja, men det er sådan, at så åbent. Det var ikke noget, der ikke over. Nå, skal I bare ringe til vagten. Så vil jeg være snart i gang. Og kørt 50 år. Hvad kører du
være bil kører næste gang? Jeg kører E6'en. Nej, det var mig. Det var blod. Den første bil. Så kører jeg ikke med det hjørne. Vi skal i pitstop nu, det passer også. Den siger pitstop nu, uden op. Pitstop. Kører jeg op til hovedet, og så jeg siger den. Tæller den op, du tæller den videre, Peter. Jeg ved ikke, på ikke, bare ikke. Ja, så over jeg. Jeg siger, hvad der sker. Nå, så er ikke stadig pitstop fra. Nej, men jeg skal se, hvad den... First gear. Kører vi videre. Det er bare kørt. Jesper. Ja. Tæller den op over. Den vej. Kør den, Lars, så det bliver 101 omgang. 102. Ja, den tæller. Godt nok. Du kan bare tage det mindre. Kom over. Ja, du kan bare tage det mindre. Okay. Når du kommer ned, Lars, vil vi have omgang. Du har 100 og et eller andet. Du har fået præcis 100. Ja, Jesper, er du klar til... Ja. Hvor er det Lola? Tak, Carsten. Nej, mand. Må du aldrig? Godt, Peter. Ja. Så er en derovre, Lars, den skal trykkes ind for. Nu har jeg stået og kigget på andre kvinder, så kan jeg slet ikke se. Vi har kørt 44 minutter nu. Ja. Nu skal vi lige kravle der. Tilbage, Jesper. Du giver du dem gas, Jesper. Der er ikke nogen måde. Jeg startede med at ryge af i første sving. Helt nok. Det er altid godt at gå ud fra. Er du helt ude, Lars? Du har ikke været sponsoreret ved. Hvad sagde du, Peter? Den er død. Hvor er den? Hvor fanden er det? Det er mig. Hvad fanden er dig kommet her? Det blev smadret, eller hvad? Ja, vi blev smadret over. Men det var mine, altså, det kan jeg jo ikke se det. Nej, der er ikke noget med din, Jesper. Det er fordi 350 kroner. Ja, det er fint. Det var også ret betalt. Ja, det var det faktisk. Det var jo lige til en dødsulykke. Nej, kør hjem, kør. Action! Jeg holder gamle tilbage. Ej, lortebiler i dag, mand. mand. Det er godt. Så er det okay. Der sker noget med det. Jeg synes, vi er
synes, det er urettet at sådan her til brutalitet. Det startede med sådan en rigtig mand, det er nogle stop. Du kører NASCAR. Ja, det er lige. Nej. Godt hen. Det gør ikke noget. Det er lige meget. Der er ikke noget, det er ikke. For lidt bag den her. Den er bagud. Op! Inderbanen. Hak efter. Ja, så der er lidt. Du ikke fra vi er den på. Bare en brumme snære. Ja. Det var... Hvad synes du? For helvede, mand. Nej, Lars, tag det roligt. Tag det helt roligt. Ej! Det var ved at komme væk, det var jeg også igen. Det var bare blæsten, mand. Det er ikke det eneste godt, det. Det er rigtig brutalitet. Ej, men jeg tror, jeg på de her biler, de overlever. Det er det hele. Så må jeg købe en Porsche, der var tunet. Ja. Fabrikstunet. Ja, så bliver det godt på... Nej, hvad havde jeg med det? Rulle! Hvad? Yes, hvad laver du? Ja, jeg ved det. Du har den. Ja, det er godt. Så er der andet. Det er en ordentlig ulykke. Ja,
den skal jeg da sgu bare gøre. Og du skal lige have lavet det rækværk på tidspunkt. Ja, det er sgu et farligt sted med det. Ja, det er. Vi har et slags handicap-turnering, hvor regnene bliver fjernet fra min bane. Jeg vil ellers lige det, Hans. Siger til Jesper. Ja, Du er ved at være... jeg begynder at blive mør, men jeg venter lige så til det. Han mister tidsfornældelsen, jeg har ingen anelse om, og det var lang tid, man kører. 7 minutter til første halvleg. 7 minutter til første. Halvleg er Så hvis vi starten af allerførste gang, hvis han kører 57 minutter nu. Okay. Så er det meget. Så når du kører 7 minutter lidt. Jeg skal prøve. Det er en god rytme. Ja, det er lige sagt. Ja. Store der, mand. Bravo! Det er hoftedrejning, der er gået lidt tid inde på. Jeg synes, at det er sådan en bane. Jeg synes, der er ikke stop. Det er udløbende hovedsygelse her. Den sorte bil, den har kørt flere rundt derude og bare fejlet på her. Det er Jesper, der er godt kørende til. Det er også derfor, jeg får lov. Det er så hejligt, mand. Ny bil. Ny bil. Ja, ikke? Ja. Det var meget smart, det der. Ej, helvede! Der er strømsvigt. Det der er Der har været for brutalitet herovre, tror jeg. Ja, det hjælper ikke noget. Der er et eller andet sted, der er strømsvigt. Jeg tager lige den anden bil igen. Det vil jeg hellere køre. Få lidt tryk nu. Så må jeg tage det herovre fra et eller andet sted. Nej, Du har kablet ud! kablet. Var det ikke der var... Ja, det er sket før. Det har vi det til også. Ja, okay, det er godt. Det er jo sådan, er der i for højt, det der, så det er sådan, at komme ind i en person. Ja, der er jo. Ja, Er du med, Jesper? ja. Så vil jeg være hele de ledninger fra. Ja, jeg har faktisk gjort det en gang før. Jeg synes, det er i orden med de der fejltræk, men alligevel, du skal ikke opdage det. Du har mistet bil. Du stopper efter en 10 meter. Ja, der kommer det meget spændende lys i det, hva'? Stand til at stoppe efter 40 minutter der, så vi har ikke kørt 10 minutter. Der er ikke lys i de andre, der er godt. Ja, det kører meget godt derude. Det kan da være noget med lys på. Vi har 3 minutter og 50 minutter. Så kører den 18 eller andet, ikke? Og bare stille på røven, man kan bare ikke... Man skal holde den her på bordet. Åh, det er noget lort, mand. Så hvis du ikke har modstander holdt et spil på dag, det hjælper sådan, at det andet hold ikke på det gør. Eller er der ikke hjælper heldigt? Nej, det er kun Jesper, det er sådan et slået. Han er lidt mere rundt, det er dejligt, han har hold. Jeg så Jesper hente sin bil på 10 sekunder før. Jeg har aldrig set det hurtigt. De kunne ikke have noget at filme. Jeg har aldrig set hurtigere i PVS' historie, at Jesper blev ved at gå op. Han er sorte, hvor det er højere. Det må jeg sige, det var lidt af en afkørelse. Det var en hjerne. Det var ikke afkørelse, altså det er en afkørelse. Så er en hjerteblod, det er godt med drengen. Det var også sin navn i Bahrein. Ej, hvad for det? Ja, Jesper! Spiller Hans. Yes. Ej! Så tager det bare roligt. Det er helt roligt. Ja, det er det. Det er ikke vigtigt. Vi har vist også meget til det andet. Der var godt at komme tilbage der. Det er noget 74 omgang nu, det er noget 2. 8 gange omgang, det er meget pænt. Vi er oppe på nu, siger du? Bane 1, det er bane 1 og 3 sakker. Ja. 187 til... Ej, det er 202.
Og 174 tømmer lidt. Du vil bare hjælpe mig meget. Det gør ikke noget. Det er kun fordi, der er alle baner. Det kan jo ikke gøre sådan noget. Jeg siger, I fører, Peter. Jeg tror, det var Nej, jeg tror det er... Nej. Jeg er med i sidste opgang første gang på første udgave. Det er det, når vi lige holder pause, så er det lige en kaffe. Ja. Så kan vi lave, så laver vi en måler. Ja, der er et minut. Og nu er det færdig på vores slå. Nej, jeg skal ikke se noget. Det er Ja, det er 40 minutter, den omgang, vi er i gang med her. 1 minute to go, on min her. Hurtigt, så kan man gå 2 uger. Og det er ikke for hurtigt, så er det en rytme. Ja, men jeg fik jo podcast nu. Ej, hvad jeg bliver ved nu. Nu går der så. Hjælp mig roligt, tag det roligt. Så er vi færdige. Færdig. Så. Er det også? Lane 3. Carsten, skriver du lige ned, så hvad de står på? Ja, lad os få nogle tal. Vi skal jo have lavet sådan en samtale. Ja, hold kæft, fordi... Hvad er det, de der? Hvad? Hvad er det, de hedder? Det hedder Nissan R90. Eller R390, tror jeg det hedder. Men du skal have licens for at købe den. Ja. License to kill them. Så hurtigt er de. De sælger dem ikke til hvem som. Så prøv at tage en omgangstid. Jeg tog lige på den der Viper. Den der specielle, jeg havde købt. Den der US Freedom der. Ja. Hvad tror jeg tog en omgangstid på? Jeg satte den på 10 omgange. Og så tog jeg den ellers. Bedst af 10. 8,3 sekunder. Det er hurtigt. Ej, det er hurtigt, Per. Den er hammerende hurtig. Det er sgu hurtigt. Ikke altså meget svinger i svingen. Det er ikke skidt. Overhovedet. Den slår ikke en putte eller noget som helst. Det er så to, vi ser her. Men den var fuldstændig kontrollerbar hele vejen igennem. Det var vigtigt, at vente.